Jeg vil gerne bruge GeoGebra til at lave, til at se på noget med at slå med to terninger, og så se på, summen mellem de to, med de to terninger, så laver vi lige lidt statistik på det. Algebra-vinduet laver jeg lige lille, så skal vi bruge regnearket. Og i det her regneark, det vil jeg gerne i A-søjlen, der vil jeg have en masse terningslag. I B-søjlen vil jeg have en masse terningslag, og i C-søjlen vil jeg så lægge de terningslag sammen. Og så laver vi statistik på det. For at lave, så lige sådan her, sådan at jeg har ligesom i Excel, ikke? Sådan at man kan se kommandoen og sådan noget. Jeg vil gerne have, at der i A1, eller at der her, bliver lavet tilfældigt tal mellem 1 og 6, så tilfældig, og der er så en, der hedder tilfældig mellem, hvor man tager det mindste og det største, og så tager den et tilfældigt tal mellem der. Så jeg vælger den, og så går jeg lige over på den, der hedder mindst, og den bliver blå, så nu skriver jeg i det hele 1, og så går jeg over til størst, og 6. Super. I B'eren, der skal også stå tilfældigt mellem. Der. 1 og 6. Super. Og i C'eren, der vil jeg gerne have A1 plus B1. Perfekt. Og det er jo vigtigt at bruge de der store bogstaver, for ellers når det drejer sig om celler. De her tre vil jeg så gerne hive der ned af, sådan at det ligesom fortsætter, og jeg vil gerne lave det. Skal vi lave... Vi laver 70. Og nu kan jeg lige køre igennem. Det ser ud til, at det er rigtigt, at det er tilfældigt mellem de der. Og det ser også ud til, at herude, der får jeg summen. Ja, perfekt. Nu trykker jeg på min C-søjle. Og så går jeg herover og vælger den, der hedder enkeltvariabel analyse. Og nu får jeg så noget statistik på det. Det her, det er jo et histogram, som måske ikke er så velegnet i den her forbindelse. Jeg synes, at den, der hedder punktdiagram, den er god at bruge. Det er sådan en optælling af de forskellige. Og der har jeg så mit punktdiagram. Jeg højreklikker lige, og så siger jeg kopier til grafik. Og så kan jeg lukke den, for nu har jeg den inde i mit... min tegneblok her. Jeg kan lige sætte et gitter på. Så er det måske lidt lettere at optælle, hvor mange der er. Og det ser meget tilforladeligt ud. I forhold til, hvordan den måske den skulle være fordelt. Det er i hvert fald en måde at gøre det på. Og I vil garanteret få en anden fordeling, end jeg har fået. Men prøv at sammenligne det med hinanden.